Hej, jeg er på Sport 24. I dag skal vi snakke om Adidas løbenyheder. Og den allerførste model, vi skal have fat i, det er den nye Solarglide 5. Nu er det første, man lægger mærke til, det er de her orange plastikstykker, der stikker ud i siderne. Og det er faktisk et nyt torsionsværktøj, der er lagt ind i skoen, der hedder Leap. Og det gør, at der er lidt mere stabilitet i den. Vi kender det også fra Ultraboost, hvor der også er en Leap-funktion i. Det her er en videreudvikling, for der både er noget på hælen og også ude i forfoden. Noget af det allervigtigste, som også er i den her opdatering af Solarglide 5, er hælekappen. Det er en todel hælekappe, der gør, at det midterste stykke, hvor akilleshælen er ret blødt. Det gør, at trykket på akilleshælen faktisk ikke rigtig er der. Det er en neutral løbesko, men hvis man er en lille smule pronationsløber, altså hvis man skal have en lille smule støtte, kan det her faktisk også godt være noget. Det her det er damefarven, findes også i herrefarven, i den her rigtig fine orange farve, og naturligvis også i mange andre farver. Hvis man vil have endnu mere boost, mere stødsvibrering i den, så kan man med fordel hoppe over i den nye Ultraboost 22. Ultraboost 22 ser ved første øjekast helt ud som Ultraboost 21, og der er heller ikke ret meget, der er lavet om. Der, hvor de store ændringer er lavet, er faktisk til kvinderne. Den nye kvindemodel er blevet helt specifikt designet til de kvindelige fødder. Man har også ændret en lille smule ved hælen, så der ikke kommer for meget pres på akilleshælen. Det er også en af de helt store ting, man har været opmærksom på, det er, at den skal have det her 360 grader fit, så at den både sidder rigtig fint hen over svangen og på hælen. Den har stadigvæk det her torsionsstykke, der hedder Leap i sig, som der gør, at der er lidt mere styring på foden. Og den er naturligvis også lavet i det her lækre primeknit overdel, der gør, at den er meget åndbar og meget fleksibel. Her har vi kvindemodellen. Vi har rigtig mange farver online, og vi har også rigtig mange fine farver ude i vores butikker. Så hop ind på vores online for at kigge, eller ud i vores butikker.